Hej venner, og velkommen til dagens afsnit. I dag der vil vi faktisk rigtig gerne snakke om ens omgangskreds og hvilken betydning det har i forhold til ens selv og i forhold til ens udvikling, og faktisk også hvad man kan blive. Mohammed, vi snakkede lidt frem og tilbage i forhold til hvorfor det her emne er relevant, og det er faktisk det første jeg gerne vil spørge dig om. Hvorfor synes du det er relevant at snakke om ens omgangskreds? Det er faktisk et godt spørgsmål, men som du selv kom ind på lige før, at det er meget vigtigt, hvis man vil gerne udvikle sig som person, ikke? Det kunne fx være, din omgangskreds har jo en stor betydning for, hvilken værdier du har, hvem du er som person. Et godt eksempel kunne være for eksempel, vi kender det med hvis vi har en rådden banan, og lægger det ved siden af en friske bananer, så hvad sker der så? Så bliver de resterende bananer også rådne, ikke? Ja. Og jeg kender det selv, hvis jeg skal drage min egen historie indover, så kommer jeg faktisk fra et miljø, hvor folk havde, altså fra gaden af, ikke? Og der var meget omgangskredsen meget dårligt, fordi du bliver jo ligesom en af dem jo. Du tager jo også deres værdier til dig, og det ser vi også meget, når vi læser for eksempel Ekstrabladet og sådan noget, ikke? Og ham der, jeg troede ikke han kunne blive sådan der. Ja. Så man plejer jo at sige, at lad os bare sige, de 5 tætteste mennesker, du har omkring dig, du bliver et resultat af det. Altså du tilegner dig deres vaner, attityder, kompetencer, ambitioner, eller manglende ambitioner. Altså man bliver bare påvirket af ens omgangskreds. Men hvad er det, du sådan, hvis du kan sætte flere ord på det, altså i forhold til din erfaring, altså hvordan har det påvirket dig førhen at være sammen med nogle? Altså det har påvirket mig i den omfang, at man har begået nogle kriminalitet, ikke? Og så har man blandt andet taget nogle ting, for eksempel røget, man begynder at drikke. Det er sådan nogle ting, det påvirker. Og sådan nogle ting tager du også med i dit privatliv. Det kan for eksempel være, hvis du har et arbejde, så er det svært at tilpasse dit arbejde. Det kan være for eksempel, personligt havde jeg meget svært ved at færdiggøre en gymnasie, ikke? En skole, og det ændrer sig meget, da jeg ændrede min omgangskreds, fordi så var din omgangskreds skyld i, at du for eksempel ikke var særlig koncentreret med skolen? Ja, det vil jeg mene, ikke? Selvfølgelig, i sidste ende, så er det min egen skyld, men selvfølgelig omgangskredsen har en stor betydning, fordi vi kender selv det her udtryk, vis mig din ven, så kan jeg fortælle dig, hvem du er. Ja. Så jo, helt klart. Du kender det vel sikkert selv, tænker jeg. Ja, 100%. Altså, jeg tror, jeg gennem årene er blevet meget selektiv i forhold til, hvem jeg omgås med, hvem jeg snakker med, og hvem jeg bruger min tid på. Og altså, jeg har været mange ting igennem i mit liv, og altså, jeg tror første gang, jeg begyndte at blive sådan meget selektiv og tænke over, okay, hvem snakker jeg med, hvem er i min omgangskreds. Første gang, det var, da min PTSD-udbrud sådan, virkelig var i udbrud, ikke? Fordi det var en form for, altså, hvor jeg var selektiv, fordi at jeg gerne ville skærme mig fra at blive skuffet, at blive stukket i ryggen og alt sådan nogle ting. Så det var den første gang, jeg var meget selektiv. Så har jeg bearbejdet rigtig mange ting. Jeg har udviklet mig, jeg har fået kontrol over min PTSD, jeg har fået en masse succes, og så har jeg ligesom gået væk fra at se folk som en fjende, der prøver at skade mig. Men jeg, til den dag i dag er jeg faktisk stadig selektiv. Det er så ikke i forhold til PTSD eller noget. Det er faktisk bare i forhold til mine livsambitioner. Fordi jeg er blevet meget bevidst omkring, at altså tid er ekstremt meget værd, og jeg tror at tid betyder ekstra meget for mig, fordi at jeg i en periode var sengeliggende i 2 år på grund af binyretræthed. Der har vi snakket om før. Så sætter du bare mere pris på tid, og jeg har det sådan, jeg vil gerne bruge min tid på folk, som deler de samme ambitioner som mig, der deler de samme værdier som mig. Jeg vil gerne frem i livet, jeg vil gerne opnå nogle personlige mål, og jeg tror jeg har det
svært ved at omgås mennesker, som ikke har samme ambitionsniveau. Det er ikke fordi, der er noget galt med dem. Det kan sagtens være, det mig, der er ude for normen. Men sådan er jeg bare. Så det, du har fuldstændig ret i ens omgangskreds. Nu snakkede du om noget om, og det er faktisk meget spændende, bare lige for at runde det her af. Du snakkede noget omkring en dårlige vaner, man får og så videre. Det var det, der gjorde, at du måske begyndte at tænke meget over det. Ja, og så kommer jeg her og snakker om, det var fordi, at jeg virkelig var syg med PTSD, så jeg begyndte at afsky folk og sådan noget der. Det var den ene årsag, og så nu er det fordi egen personlige mål. Så der er mange grunde til at være selektiv og tænke over ens omgangskreds, men fælles for alt, det er bare, at du bliver påvirket af, hvem du sammen er. 100%. Altså et rigtig godt eksempel kan være, altså fra dengang, der havde man, altså nu fra miljøet kan jeg sige, at man har jo meget den der tilgang til tingene, at det er ligesom det samfundets skyld. Du bearbejder tingene. Du kender vel måske det sikkert selv, når man har været sengeliggende, men hvis du spørger mig dagen i dag, så har jeg jo slet ikke den samme tankegang. Og det har jeg ikke, fordi jeg er ikke i den omgangskreds. Og hvis jeg er i den omgangskreds, så vil jeg føle mig ligesom ude af det, fordi jeg har ikke de samme værdier jo. Du begynder at tænke ligesom dem. Du begynder at være ligesom dem. Du kender det selv, ligesom du nævnte, ligesom sproget er meget vigtigt. Vi kan tage det for eksempel, hvis du er sammen med, hvis din omgangskreds er meget negativ, bliver du også negativ. Okay? Ja, og hvis du ikke er negativ, hvis du som person ikke kan lide at være negativ, jamen så begynder du sådan at afsky at være ved sådan et sted, være sammen med sådan nogle mennesker, som er negative, fordi du kan ikke genkende dig selv i det. Og det er også blandt andet derfor, jeg igen er meget selektiv. Jeg vil gerne være omringet folk, der har god vibes og sådan noget der, fordi det, du ved, man skal være i et miljø, som gør, at man vokser. Klar. Ikke? Helt klart. Du kan selv se det med folk, der har, et rigtig godt eksempel kunne være folk, der har succes. De omgås jo også med folk, der har succes. Det er ikke fordi, nu håber jeg ikke folk misforstår, men det er ikke fordi, jeg ser ned på folk, men det har bare en stor betydning, din omgangskreds. Det er faktisk meget vigtigt, du siger det her, fordi at man ligesom skærer nogen fra og vælger nogen til og er selektiv i forhold til, hvem vil jeg være sammen med. Det betyder hverken, at du er et dårligt menneske, eller andre er et dårligt menneske. Det betyder bare, at man ikke har det samme match, og det skal der også være plads til. Og jeg tror, at det er vigtigt, at man i tale sætter det her, fordi jeg tror, der er mange, der føler et pres fra folk. Og så ender man jo med at gøre ting og prøve at leve op til ting, som egentlig ikke har noget med en selv at gøre. Det er bare fordi, man måske ikke gider skuffe folk. Ja, det er faktisk godt, du nævner det, fordi problemet er, hvad jeg mener, det er, når du siger til en nærmeste en, og du har selv måske hørt det, jamen det er ikke godt, du er sammen med dem her, og så går du i helt forsvarsposition, ikke? Men, og du ved, så har du den der ligesom, jamen jeg kan ikke svigte ham, men så har det som, jeg gider ikke skuffe ham. Ja, men så har det som du ligesom nævnt, tid er noget, du aldrig får tilbage. Ja. Og vi kender udtrykket, der er, det er nemt, undskyld sprog, men det er nemt at lave lort i den, men det er svært at rette op på det. Ja, det bliver meget dumt nu til dags. Så du ved det selv, du selv familiefar og sådan noget. På et eller andet tidspunkt, så når folk stifter en familie, så adskilles. Du ved ikke, så har du mere ansvar, og så sidder du med på tingene, så det med at folk, de siger, jamen bror, man er der til resten af livet. Hold nu op, altså det er ikke realiteten. Altså det kan godt være, at man er der resten af livet, men det forudsætter bare, at man deler samme interesser. Samme interesser er vigtigt, ikke? Fordi jeg har haft mange gode venner med gode mennesker, men det er ikke nødvendigvis mennesker, jeg ses med i dag. Og det har noget at gøre med, at vi har bare ikke samme interesser. Altså som du selv sagde, tid er bare rigtig vigtigt. Og for mig, nu nævner det familie, jeg prioriterer selvfølgelig familie meget højt, og jeg prioriterer mine ambitioner meget højt, og alt det, der sådan er rundt omkring mit liv, det skal på en eller anden måde understøtte det. Fordi jeg tror, at mange mennesker, jeg tror næsten alle mennesker faktisk, det våger påstå, faktisk er egoister. De fleste mennesker er egoister. Det kan godt være, at det sådan kommer bag på dig, at du tænker det, fordi
så tænker du, jamen, er du så også egoist og sådan noget? Nej, der? det er Guds. Vi er jo skabt sådan jo, ikke? Det er jo menneskets natur jo, ikke? Vi er jo sådan jo. Ja, altså jeg arbejder jo, altså nu kender du mig, du ved hvor meget jeg bruger af tid og offrer på mit arbejde, og så tænker man, jamen, hvordan kan du være egoist, når du sidder, og dit arbejde handler om alle andre end dig selv, det handler om at hjælpe andre mennesker, men det er faktisk egoistisk. Jeg gør det faktisk af egoistisk årsag, det kan godt være lyde meget chokerende, men igen, jeg havde et tidspunkt, hvor jeg havde PTSD, som blev i sidste ende trigget af folk, jeg ikke kunne stole på, folk, der stak mig ryggen, og det kunne være hvem som helst, selvom jeg behandlede dem godt, selvom jeg gjorde rigtig meget for dem. Så da jeg startede det her arbejde, så fandt jeg ud af, okay, alle de her klienter, jeg gør noget for dem hver dag, og så anerkender de mig. Du ved, de anerkender, de siger tusind tak for noget, jeg gør for dem. Der er ikke nogen, der stikker mig i ryggen, de støtter mig, de giver mig gode anmeldelser, de anbefaler mig, det giver mig faktisk kun noget godt. Så ja, at jeg bruger min tid på mit arbejde i det her omfang, og der er mange, der ikke kan forstå det, men igen, det handler om, at vi er egoister. Det kan godt være, at jeg er egoist i forhold til noget godt, altså jeg hjælper andre mennesker, men der er stadig en eller anden bagtanke, eller hvad skal man sige, med det. Der er en mening med det. Jeg er egoistisk i forhold til mit arbejde, fordi mit arbejde egentlig øger mit selvværd, det giver mig den anerkendelse, jeg havde brug for i forhold til den psykiske sygdom, jeg kæmpede med, og alle mine traumer og erfaringer og sådan noget, ikke? Og så kan der selvfølgelig også være nogen, der er egoistiske på andre måder, hvor man tænker, okay, det her det er ikke særlig godt, ikke? Og bare for at runde den der med at være egoistisk af, du bliver nødt til at være egoistisk, hvis det er, at du er i en omgangskreds, som ikke gavner dig. Det er faktisk godt sagt. Og du skal omvendt også være i en omgangskreds, på trods af, hvad alle andre siger. Der er også nogen, der kan sige, jeg synes ikke, du skal være sammen med hende her, eller ham her, og sådan noget. Men hvis du inderst ved, at det er faktisk godt for dig, så er du også nødt til at være egoistisk og stå fast, og lade være med at bukke ned for presset, fordi jeg tror, mange bukker ned for presset. 100%. Jeg ved ikke, om du kan huske det, vi snakker også om det i podcasten med Nina, hvor vi nævnte, at du ved, det der med, at når vi møder hinanden oppe i centret, eller når vi snakker, du ved, som du nævnte, det du godt kunne lide med mig, det var, at jeg havde store ambitioner til tingene, ikke? Men prøv at forestille dig, hvis du var typen, du modsatte bare sådan, jeg sagde, jamen så vil du bare sige, det er en drøm. Du ved ikke, så automatisk så kan det måske påvirke min selvtillid eller min selvværd, ikke? Så du ved, det gør også meget som person jo. Hvis du er sammen med en, der presser dig til det yderste, ligesom du kan godt, kom nu, du kan godt, lad være med at tage dig af dig, lad med at tage det, i stedet for at have den der mindset, som ligesom i miljøet, jamen alt er bare noget lort, og du ser negativt på alt, ikke? Men det her mindset, er det ikke også nogle gange udviklet af, hvem du er sammen med? Mindset, jo, helt sikkert. Altså, det er det bare. 100%. Altså, det er faktisk også derfor, jeg skærmer mig fra den type mennesker, der bare sådan ser negativt på alt. Fordi så begynder du også at være sådan en type, og igen så begynder det at forringe dine chancer i forhold til hvad det er du kan blive i dit liv, ikke? Ja. Altså jeg vil sige, omgangskreds kan være en stor virus i dit liv, ikke? Kan du godt. Det kan være en virkelig stor virus, så man skal vælge den med omhu. Det er ikke fordi jeg siger at man skal cutte med hele af dem du har haft tidligere. Det er da også der folk de misforstår det, ikke? Men du bliver nødt til, ligesom du nævner, man bliver nødt til at være lidt egoist. Tænk på sig selv. Hvad gavner det her med? Ja, altså ja, 100%, fordi det der med at være lidt egoist, jeg tror bare, og det ved jeg ikke om det er noget du kan relatere til, men jeg tror bare gennem livet, at jeg har lært at tage min forbehold. Det vil sige, at det kan godt være, at i dag, så er der rigtig mange, der giver dig et skulderklap for alt det, du udretter. Der er mange, der roser dig. Der er mange, der, du ved, det ene og det andet gerne vil være sammen med dig og sådan noget. Men det er jo kun fordi, du er noget. Og jeg lavede også et opslag omkring det. Du er noget for nogen, når du er noget sådan for dig selv. Hvis du er succesfuld, og det er lige meget om det er penge, berømmelse eller hvad det er, så bliver det interessant at snakke om dig, eller være sammen med dig, eller sige folk, at folk siger, at jeg kender dig. Men jeg ved, at hvis jeg mister, forstår mig ret, min karriere, og jeg rammer bunden, og alt sådan noget der igen, så ved jeg, at
så forsvinder der en masse mennesker. Jeg ved godt, og det kan være, at det er nogle mennesker, jeg snakker med hver dag. Jeg ved godt, hvordan tingene fungerer. Altså, du er noget for nogen, og grund til, at jeg siger det her, det er fordi, at jeg havde, altså, inden jeg blev syg med binyrretræthed, der var jeg sådan faktisk forholdsvis anerkendt for de ting, jeg gjorde. Jeg lavede musik i en periode, og det var, folk synes, det var fedt, at de kendte mig. Jeg trænede rigtig meget, jeg var en af de største og mest muskuløse i det træningscenter. Jeg fik meget anerkendelse, det var fedt at møde mig. Da jeg blev syg 2 år, og jeg tabte mig 25 kilo, og ingen så noget fra mig, jeg seriøst, og det kan godt være, at nogen bliver provokeret af, at jeg siger det her, og det føler jeg faktisk, at nogen er blevet. Men der var kun én, altså en der hed Mikkel nærmest, der kom og besøgte mig en gang imellem, der ikke glemte mig. Ellers jeg gik i glemmebogen for alle mennesker, og det er også derfor, jeg siger, jeg tager min forbehold, og jeg prioriterer min personlige mål og ambitioner. Jeg gør det ikke for folks skyld, det er kun for min egen skyld. Min succes faktisk i sidste ende, det er kun for min egen skyld. Men jeg ved, at jeg skal ikke bukke under for noget pres i forhold til, at træne lidt mindre, arbejde lidt mindre, gør selvfølgelig alt med måde. Der er også nogen, der oprigtigt giver dig nogle gode råd, men når det er, at du har et mål, og du ved, hvorfor du gør det her, og du har oplevet både at være på bunden, og du ikke er noget for nogen, og når det er, at det går rigtig godt, jamen, så er du pludselig rigtig meget. Det er også derfor, jeg synes, verden er meget sådan overfladisk. Du ved. Men så er det der, ligesom jeg vil spørge dig, for eksempel ham med Mikkel, havde du forventet Mikkel, han ville være der? Alle sammen, som du nævnte, der var kun én, der var der. Altså, jeg var glad for, at han var der, men jeg havde, lad mig sige det på den her måde, jeg havde forventet, at der var nogen før ham, der ville være der. Og det er alt fra tætte venner og familie og sådan noget. Jeg er ked af at sige det, men jeg er også bare en meget ærlig person. Det er sandheden. Der er ikke nogen, der kan benægte, at jeg lyver her. Og jeg er ikke sur, som du selv sagde, for jeg er ikke sur på nogen. Der er bare nogle mekanismer i livet, der er næsten ved at sige universelle. Det vil sige, at de gælder bare i alle situationer. Du ved. Jeg vil stå, hvis jeg bliver syg i dag, og jeg bliver sengeliggende igen, for at være ærlig med det, jeg forventer ikke, at folk står i kø foran min dør for at komme og besøge mig. Men folk besøger mig måske okay meget. Folk stopper mig, når de ser mig til familieforsamlinger, og som det er fedt at møde mig nu. Nu er det fedt at møde mig. Det er som du selv nævnte, når man er på toppen, ikke? Ja. Men det jeg synes, der faktisk er meget sjovt, som jeg kan drage fra min erfaring, det er, at det er især i miljøet, det er bare klassikere. Når du forlader det, nu er det mange år siden, jeg har forladt det, nu arbejder jeg med omsorgsvigtede børn, og så prøver at inddrage den historie, jeg har, men når du forlader det miljø, så bagtaler det dig på fuld hammer. Ja. Prøv at se ham der, prøv at se. Du ved, det menneskets natur, at man glemmer det gode. Man husker kun det dårlige, du kender det selv. Du kan lave alt godt for folk, men hvis du laver én ting dårligt, så husker det. Okay? Præcis, og det er også derfor, jeg siger igen, du understøtter jo bare det, jeg sagde med, at verden er meget overfladisk og hyklerisk, dobbeltmoralsk. Ja. Og grund til, at jeg er så direkte i min retorik, det er faktisk bare fordi, jeg holder af folk. Jeg vil bare gerne have, at folk har det godt. Og det kommer ofte bag på folk, hvordan mennesker kan være og skifte og sådan noget. Og jeg synes bare, man skal passe meget på sig selv, sådan psykisk. Det er ikke fordi, man skal sidde og mistænke alle, når har hende her eller ham her. Sådan kan du heller ikke leve. Bare lev dit liv normalt, men tag din forbehold. Vær på forkant med tingene. Beskyt dine følelser, dit hjerte, dit mentale tilstand. Og det er det, jeg gør. Du ved, jeg ved, at der er rigtig mange, som støtter en, og det vil jeg ikke engang sige, men forstå mig. Altså, der er mange, der anerkender en, og det ene og det andet, men hvor mange er der, når der ikke er noget? Og det er også derfor, i forhold til, nu nævnte du ham her, Mikkel, han var jo en del af min omgangskreds, han var en af dem, jeg trænede med. Det var åbenbart en god person, som jeg havde der, men jeg har åbenbart også haft nogen, som faktisk ikke var der, da det galt.
du ved. Så det at være selektiv og nogle gange også egoistisk i sin valg, både i forhold til ens omgangskreds, men også i forhold til, hvad man vil bruge sin tid på, sine kræfter på, hvem man vælger at give sin fuld tillid til. Det er der intet i vejen med. Man skal aldrig have det dårligt over det. For det sidste ende, som du selv nævner, ikke? Det er jo, man sidder selv i saksen sidste ende. Ja. Du ved det selv ligesom et bynødsret ud. Hvem var der i sidste ende? Det var dig selv. Og det er det samme med... Det kan være fra hvad som helst, altså lad os sige, du er i en omgangskreds, som, hvor det ender galt, og det har en konsekvens for dit liv. Du er i sidste ende dig selv, der sidder med det jo. Også med stress, med binøtræt. Hvem var det, der sad med det sidste ende? Det var dig selv jo. Ja, og det du siger, det med at have sig selv, altså, det med omgangskreds. Du kender selv ordsproget. Jeg kan gå den med dig, men i sidste ende, så skal du selv gå den. Ja, og det bedste, hvad skal man sige, det bedste sådan, den bedste person, du kan være sammen med, det er faktisk dig selv. Det var bare det, jeg prøver at sige i sidste ende. Fordi jeg er blevet til sådan en person, der er meget sammen med mig selv, forstået på den måde, at jeg er god til at sige ting til mig selv i bestemte situationer og så videre, støtte mig selv, og jeg er god til at bakke mig selv op, fordi det gør det også på en eller anden måde. Nu er det ikke fordi jeg skal sidde og snakke som om at man bare skal være en der lever under en sten og ikke er sammen med nogle mennesker. Slet ikke. Jeg vil bare gerne have folk sådan tager deres forbehold og passer lidt på sig selv, og det indebærer at du fravælger nogen i din omgangskreds, og så også tilvælger meget selektiv i forhold til hvem skal egentlig være der, du ved. Altså hvad vil du sige, hvad vil fordelen være, hvis du har en god omgangskreds? Nu har vi snakket meget ulemperne. Lad os prøve at nævne til folket, hvad fordelen kunne være. Jamen nu brugte du jo mig som eksempel, det der med at når det er du nævner hvad din drøm er og hvad din ambition er, fordi jeg er som jeg er, så er jeg på ingen måde pessimist eller hakker der ned eller noget, griner af dig. Det vil de fleste gøre, altså sådan ærlig snak. Jeg synes bare det er fedt at du siger, jeg er faktisk ekstremt glad for at du tør åbent at sige, at jeg har de mål jeg har, og ikke sætter et loft for det. Og grund til at det er jo fordi jeg er også sådan her. Så det handler om at jeg siger ikke man kan være 100% identisk i forhold til alle ting i livet, men der er nogle ting, nogle egenskaber i en ven, eller det kan også være en kone eller en mand, altså det underordnet, altså som bare skal være der, hvis du gerne vil vokse som menneske og blive det du gerne vil være. Så fordelen er helt klart at du udvikling, altså lige udsagt udvikling, du udvikler dig ved at være i det rette sådan, selskab, ikke? Så du vil sige, at det har en stor altså, betydning for ens eget liv? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det er altafgørende. Det allerbedste, det er at være i et selskab, der ligesom tager dig med op, og du tager nogen med op. Og hvis du ikke kan være i sådan et selskab, så er det bedre, at du er sammen med dig selv. 100%. Og det er også det, jeg vil sige med eget erfaring. Det er faktisk det, der har reddet mit liv. Det er at omgås med folk, der har en positiv mindset, som har en positiv tilgang til tingene, og ikke ser problemer som et problem, men mere som en udfordring. Som kan løses. Ja, som kan løses, ikke? Det som jeg deler opslag, der er jo 2 slags mennesker, ikke? Og det kan være den omgangskreds. Der kan være ham, der er problemfinderen, eller problemløseren. Ja. Så er det bedre at være sammen med dem, der er problemløseren. Så jo, det har en virkelig, virkelig stor betydning, og med det som... Jeg tror vi begge og mange også et eller andet sted ved, at det har en stor betydning. Jeg tror bare, mange sidder fast i det, du snakkede om før. Frygten for at skuffe nogen. Det er godt sagt. Altså, ja. Men det er bare et problem, fordi det gør jo, at du sidder sådan i lænkeragtigt, at du bliver ved med at være i et dårligt selskab, som ikke gavner dig, som gør dig ked af det, frustreret, som ikke rykker dig på nogen måde.
men du bliver i det, fordi du er bange for at skuffe de her mennesker. Hvad skylder du de her mennesker i sidste ende? Jeg har lige siddet og snakket om, at jeg stod i en total kritisk livssituation. Jeg mistede min far, mine forældre var skilt, jeg var syg 2 år, jeg var sengeliggende, og der så jeg, at ud af alle de mennesker, jeg plejede at være sammen, folk var væk. Så hvem skylder du? Så spørgsmål, hvem skuffede du til sidst? Jamen, det var dig selv jo. Ja, det var selvfølgelig mig selv, men det er ikke fordi jeg sådan tænker tilbage og fortryder noget, fordi jeg har lært meget af det, ikke? Men jo, selvfølgelig jeg var meget skuffet og måske også såret over at folk kunne være sådan der og kunne glemme mig så nemt. Du kan være mennesker, du var meget sammen med, mennesker, du har gjort rigtig meget for, men man plejer jo at sige, altså hvis der er noget, der knuser dit hjerte, men det åbner dine øjne, så har du vundet. Så har du lært noget, så har du vundet på det, ikke? Og det er sådan, jeg vil konkludere det fra den situation, ikke? Så ja. Hvis vi skal give folk et godt råd i forhold til, hvis der er nogen derude, der synes, man er fanget i et dårligt selskab og alt sådan noget, og egentlig gerne vil ud af det, hvad vil du så, hvis du skulle komme med et godt råd til folk? Omgangskreds. Der må man, som du nævnte selv, man må være lidt egoist og tænke på sig selv, og så gøre op med sig selv. Hvilken vil det have en betydning for mit liv i fremtiden? Fordi det kan have en stor betydning i din fremtid. Vi ved det selv, den du vælger, det er jo det du gør dagligt, det er jo det du bliver i din fremtid, ikke? Så jeg vil sige, man bliver nødt til at være lidt egoist. Det kan lyde lidt forkert, men det er ikke fordi jeg siger, at du skal cut folk af, men tag lidt afstand. Ved du hvorfor det lyder forkert? Det er fordi der er en norm. Der er noget, som mange anser for at være normalt og ikke er normalt. Du ved, derfor man er meget bange for at sige noget, der støder nogen derude. Men jeg kan bare helt ærligt sige, at der er begyndt at være unormalt i den forstand. Der er mange, altså, du fortalte mig, at nogen i træningscenteret synes, at jeg var meget unormal, eller jeg var meget sådan, hvorfor er han sådan her og sådan noget. Men jeg gør ting, som mange synes er unormalt. Men det er som du nævner, man kommer ud af normen, jo, ikke? Du kommer ud, men hvis det føles normalt for dig, hvis det føles rigtigt for dig, men så er det ikke unormalt. Måske for folk, men du kan komme en sjov tanke. Du kan selv huske det med Buffalo-sko. Hvis jeg begynder at gå med Buffalo-sko, så er jeg ude af normen, ikke? Det er jo igen det der med, at man vil ikke være udenfor, man vil ikke skille sig ud og sådan noget. Men der er så mange af jer derude, der har brug for at vide, at mange gange, så er man nødt til at skille sig ud for faktisk at være noget specielt og blive til noget. Jeg tænker afslutningsvis, vil jeg gerne lige hurtigt lige give det sidste råd, det er, at man bliver nødt til at være egoist, og man kommer altid til at skuffe folk. Ja, så det er en del af livet, du kan ikke tilfredsstille alle, men i sidste ende, så mit gode råd er, at i sidste ende, så er det dig, der sidder med saksen. Om du ved det eller ej, det er bare sådan livet er. Det er dit liv, det er dine regler, ikke? Det er dig, der sidder med det sidste ende, ikke? Hvad vil din råd være? Jamen, det er noget af det samme, som du selv nævner her. Og igen, jeg kan kun sådan referere til mit eget liv, og hvad der hjalp mig videre til at forløse mit potentiale, skabe et liv, jeg er tilfreds med. Det var ikke at gå op i folks bestemte, altså det er jo folks forventninger og pres og hvad de ønsker fra dig, og hvad der er norm og sådan noget. Folk, som i sidste ende, mange af dem, jeg siger ikke alle, det er ikke fordi jeg skal sidde og lyde som en total grund til at jeg snakker på den her måde, det er fordi jeg så gerne vil have, at folk bliver bevidste om det, at man gør så meget for nogle mennesker, for i sidste ende, som du siger, når man står i en kritisk situation eller noget, så alligevel de her mennesker, de kan glemme dig på et splitsekund. Så
vær et godt menneske, gør en forskel for andre mennesker. Det er også det, vi har begge to, der arbejder, hvor vi faktisk gør utrolig meget for andre mennesker. Men du må aldrig gøre noget, eller være sammen med nogen, som trækker dig ned, og hvor du ikke sådan kan forene dig med de ting, der er omkring din omgangskreds. Og det skal du aldrig føle dig skamfuld overfor. Du skal aldrig sådan føle, at du gør noget forkert. Så altid prioriter dig selv, dit psykiske og mentale velvære og din egen udvikling. Og hvis det så er nødt til at blive på bekostning af bestemte mennesker eller bestemte miljøer, så må det være sådan. Du skal finde styrken og mod til ligesom at kunne skælde dig ud, ikke? Ja, fordi sidst er det værd. Det er svært, men det er værd. Ja, men altså, det selvfølgelig er det, ellers kommer man til at sidde fast og være deprimeret og sådan noget, ikke? Ja. Så fedt, jamen, har du ellers andet? Jeg vil bare sige tak for at I lyttede med, og jeg håber som sagt, I ikke tager det her som en stødende. Vi gør det her for jeres skyld. Nej, altså vores mission er også at være ærlig. Det giver ikke mening at snakke om nogle emner, som jeg ved folk har brug for at høre. Det der er vores motto, uden at være ærlig. Og så nogle gange så vil der selvfølgelig være nogen, der er uenige med en, men alt det her er sagt fra hjertet af, og alt hvad vi har givet af råd, det er for folks skyld. For nogen vil det gøre en forskel, for andre måske ikke, men i hvert fald vi vælger at være autentiske og sige, hvad vi har på hjerte. Og hvis der er nogen af jer, som har nogle spørgsmål, eller lige vil kommentere noget, så er I mere end velkommen til det. Og så vil vi sige tusind tak til alle jer, som støtter, til alle jer, som deler vores ting, kommenterer vores ting. Det er det, der blandt andet gør, at vi får lyst til at lave mere, og har mulighed for at lave mere. Så tak for støtten, og ja, så siger vi tak for den her gang. Og tak for at I lyttede med.